Goddag mine damer og herrer, det er Max Stalle, og jeg sidder sammen i studiet med Christian, dyreelsker og ekspert inden for området af giraffen Marius. Det er korrekt. Hvad synes du om tabet af Marius? Det er forfærdeligt. Men hvorfor er det så specielt, når for eksempel den hund her, ikke? Tamoji, ikke? Den er jo bare ekstremt nuser. Hvorfor er det ikke specielt, at den måske også dør? Alle dyr dør før eller siden. Det er det også specielt. Jamen, hvis den dør, er der så nogen, der vil tænke over det, ligesom Marius? Nej. Hvorfor? Fordi mennesker har ingen følelser. Jeg elsker dyr. Jeg vil sige til jer derude, at I burde melde jer ind i dyreværnets beskyttelse og donere 1000 kroner om dagen. Ja, det er budskabet for i aften, mine damer og herrer. Støt hundene og ikke girafferne. Hvad synes du? Giraffen eller hunden? Eller begge.